så skal jeg lige se, om der er en trafikknude på din. Så der har vi lige en overknude på din. Sådan. Ikke mere ude. Ikke mere ude, Jensen. Tak. Så. Ej, det her med knude på. Hold den her. Og ej, knuden i midten. Prøv at se. Hold de snoren lige ned. Det har du ikke. Du har lige en i midten. Du skal også lige se, om der er en. Ej, min skal røde slip ned. Så kommer det spændende øjeblik. Nu skal vi trylle knuden væk. Vi skal lægge godt mærke til, hvad der ikke sker. Hvad tror jeg? Det var du godt. Så ruller vi den op. Ja, vi ruller den bare op på hånden. Ja, det var du. Er du der transport? Han kommer fra et flyttefirma. Er I klar? Så siger vi hokus pokus. Og så er knuden væk. Er din også væk? Nej, ved du hvad, du er ikke. Jeg synes, vi lige vil klappe det der meget flot. Den er heller ikke væk. Og jeg tænkte nok, så må jeg hjemme, og jeg har fedt. Yeah.